Hvorfor slås I? Hvad, Sonnermoon? Jeg har set det slås. Hvorfor slås I hver gang, jeg kigger? Se, nu sidder de så artige. Ja, I sidder så artige nu. Men lige så snart jeg går ud eller vender ryggen til, så slås I. Ja, så hakker I hinanden. Kan I ikke lade være med det? Det er lidt svært at optage, når I slås, fordi når jeg så kommer ind med kameraet, så sidder I musestille. Slås I to nu igen? Se, de sidder helt stille, når jeg så kommer ind. Nu prøver jeg lige at være helt stille og se, om de begynder at slås. Skulle I ikke slås? Det er da umuligt at optage det. Så har jeg simpelthen sat et kamera op. I stedet for at gå og vente på, at de slås, eller for at se det hele taget, hvad de laver sådan om ugen, så har jeg sat det her kamera op ind i fuglebordet. Så nu lader jeg det lige være, og så skal I nok opleve, hvordan de behandler hinanden. Nu går jeg ud, så de er alene, så skal I bare se. Jeg glæder mig selv til at se videoen bagefter.
så er det spændende, om fuglene har været uvenner imens. Jeg glæder mig til at se videoen. Jeg slukker lige her. Tak fordi I så med. Husk endelig at abonnere og give et like, hvis I kan lide videoen.